Hej og velkommen til kanalen. Det bliver en lille kort video, hvor jeg vil fortælle lidt ting om noget, som jeg normalt ikke snakker så meget om. Men hvis man følger lidt med, så kan man se, at jeg er til at dele lidt billeder og video af noget Milwaukee akkuværktøj. Det er primært inde på Instagram, men der er også lidt på YouTube her. Og jeg får jer til nogle spørgsmål på, hvad man skal købe, om man skal købe deres M12 eller deres M18-serie. Altså om det er 12-volt-serien eller deres 18-volt-serie. Det er sådan lidt en udbredt misforståelse, at på 12 volt, der mangler maskinerne lidt kræfter og power, som mange også vil sige. Og det er sådan lidt, det er lidt misforstået, fordi i dag, med den batteriteknologi, man har, og de motorer, man bruger, der får man altså virkelig, virkelig mange kræfter ud af selv 12 volt. Og om den er på 12 volt eller på 18 volt, det er egentlig ikke det, der er afgørende for, hvor mange watt en motor kan yde. Det, der er afgørende, det er, hvor mange ampere, at motoren vil trække fra batteriet for at yde det samme. Så det er jo wattene, altså effekten, der fortæller, hvor meget at maskinen kan yde. Og ved at gå op i spænding, så falder ampereforbruget. Så det vil sige, når man kører med 18 volt frem for 12 volt, så kan man belaster ikke batteriet så meget. Regulatoren og batterierne, eller hvad hedder nu, ledningerne, dem kan man lave mindre. Så det er så set hele essensen i det. Og hvad man så skal købe, det er jo så op til en selv. Jeg vil sige, hvis man er hobbymand og laver mange ting derhjemme, så er 12-volt-serien altså alt rigeligt. 18-volt, det er sådan lidt mere, hvis man bruger den rigtig mange timer om dagen, og måske noget erhverv, industri. Og der er også nogle maskiner, du ikke kan få i 12 volt, som du kan i 18 volt. Så der skal man også ligesom kigge lidt der, men jeg vil sige, langt hen ad vejen, der er 12 volt altså alt rigeligt. Jeg har jo begge dele herhjemme, men jeg vil sige, 12 volt, det er jo alt rigeligt. Og på mit arbejde, der bruger vi jo begge dele også, men fordi det er oppe i en vis størrelse, så er det altså så er det 18 volt eller M18, man sådan satte sig lidt på at køre med, også bare for at lave sådan lidt ensartet her i det. Og nu vil jeg så lige lave lidt paralleller til en anden hobby, jeg har eller har haft, som er modelflyvning, modelhelikopter. Det er lidt for at fortælle om, at princippet er egentlig det samme. Vi startede med at flyve modelhelikopter i 2006, og omkring 2008-2009, der begyndte man virkelig at udvikle meget på elmodeller. Førhen der var det mest brændstofmotor, og de ydede egentlig også godt nok, men der er bare en helt anden kraft og moment i en elmotor, men batterierne var ikke til det, og elmotoren var heller ikke til det, eller regulatoren, men der skete virkelig noget der i mellem 2007-2009. Men det blev i hvert fald udbredt, og prisen begyndte at falde på lithiumbatterier, nærmere lithiumpolymer. Det ser sådan her ud. X antal celler, afhængig af hvor mange volt man vil have ud af dem, men ulempen med de batterier, det er, at de er man skal behandle dem meget specielt. De er meget brandfarlige, hvis man lader dem forkert, overlader dem, eller hvis man styrer med dem. Ligesom med andre lithiumbatterier, så kan man ikke slukke dem. De bliver bare ved med at brænde og brænde og brænde. Så der er nogle ting, som ikke er så gode i forhold til, hvad man kører med på. Altså de lithiumbatterier, man kører med, for eksempel på Milwaukee eller alle mulige andre akkuværktøjer. Det er en anden type lithiumbatteri, som ikke er så farlig, men den kan så heller ikke yde så meget som lithiumpolymer. Men så begynder man også at lave børsteløs motor. Det er det samme, som man bruger i akkuværktøj i dag, altså kulløs motor. Førhen, der satte der et kul på hver sin side af en kommutator, og det var det, der overførte strømmen og fik ankeret til at dreje rundt. I dag sidder der bare nogle permanentmagneter, og der er ikke noget, der slæber ind på noget. Den er berøringsfri, kan man sige. Der er ikke noget, der bliver slidt i den på samme måde. Og så har man neodymmagneter i, som er ekstremt kraftige, så derfor kan man få motorerne til at yde meget i forhold til deres størrelse. Den motor, der ser på den helikopter her, den kan yde 4500 watt, altså lige knap 6 hestekræfter, kontinuerligt. Og når man kigger på, nu er min hånd ikke ret stor, men det er jo en begrænset, det brænder så meget, den motor, den fylder, så 6 heste, det er jo helt ekstremt i forhold til, hvis du skulle have en brændstofmotor til at yde det samme. Og ved igen, at man kører op i spænding, så kan du køre med et lavere ampereforbrug. Du kan sagtens få en elmotor, der kunne yde det samme, med lavere spænding, men så vil den bare have et meget, meget større ampereforbrug, så der skulle være større krav til regulatoren og til ledninger. Den her, den kører, når batterien er ladet op, lige knap på 50 volt, to, det man kalder 6-celle batterier, der er serieforbundet, og så får man så 12 celler ud af det.
Og jeg har også andre helikopter, som flyver på 6 celler, lidt mindre, men der kan man tydeligt se, at batterierne, de holder ikke så længe. De her, de har det med sådan at koge op, hvis de bliver overbelastet. Så det er ulempen ved at køre med en for lav spænding, hvis ikke at gear rigtig er gear til det. Grad ikke er gear til det. Hvad hedder det? Så derfor er det en fordel at køre med en høj spænding på visse ting, fordi som sagt, man får en PR-forbrug ned. Det type motor her, det kalder man en outrunner. Og det vil sige, det hedder på engelsk i hvert fald, der sætter magneterne udvendigt, og så er det hele klokken, der drejer rundt. Man kan også få, hvor altså de kører omkring viklingerne, de sidder, der står så stille inde i midten. Man kan så også få det, der hedder en inrunner, hvor det er magneten, der står fast inde i midten og drejer rundt. Eller hvad hedder det nu, hvad røvel. Magneten sætter fast på rotoren og drejer rundt, og så står viklingerne fast ude omkring. Så det er de to primære typer, man excellerer med. Og det er også det samme, når vi snakker el-akkuværktøj. Det er også en kulfri motor, hvor enten at det er rotoren, der står stille, eller bevæger sig. Så det er fuldstændig det samme princip, man bruger. Og hvad skal man sige, efter man begyndte at få den type motor her, og det blev rigtig udbredt, så kan elværktøjet altså yde ekstremt meget. Jeg husker de allerførste vinkelsliber, vi fik over på mit arbejde, fra et andet fabrikat, med meget dårlig batterityp, men så også med en kulmotor, og de kunne ingenting. Det var næsten lige før, det var hurtigt med en næstryger. Det var det dog ikke, men i forhold til sådan en på der er børsteløs, der er det noget helt andet. Den her, den trækker næsten som en rimelig kraft ind på ledning. Den her, der har jo de nye, hvad hedder nu, Red Lithium Milwaukee, de kan selv, afhængig af om det er den nye eller den gamle batterityp, så kan den aflæse det på elektronikken og få den til at yde mere. Hvis man har det rigtige batteri, så yder den altså 1200 watt, og det er sådan rimelig godt for en el-afhængighedsliver, synes jeg. Man kan virkelig tillade sig at trykke hårdt på, hvis man bruger en skæreskive eller flapskive, eller hvad det må være. Så der er virkelig sket meget det inden for, ja, bare for 10 år, ikke? Det næste, det er jo så også igen, hvor meget skal man bruge dem, og hvordan skal man bruge dem, fordi at skal man have det med rundt, så er det måske en fordel ikke at have et batteri, der er for stort fysisk, altså på for mange ampere. Men skal man bruge den i en længere periode, så er det selvfølgelig en fordel at have en større tank, kan man sige, altså flere ampere på batteriet, ikke? Selvom at man så går lidt på kompromis med størrelsen. Så det skal man sådan ligesom overveje lidt, og det er det samme igen med helikopterne her. Jo større batteri, så på jo længere tid kunne du flyve, men man når så op på et eller andet tidspunkt, hvor vægten så spiller ind, og så trækker det så kraftigt ned den anden vej. Men igen her, hvis vi lige kigger på M12'eren her, der kan man få den type batteri, der bare stikker i og er ret med, og så er den type, som ligesom man kender fra et traditionelt batteri, hvor der ligesom er en fod på. Det fylder mere, men den er også nemmere at stille af sig, når det skal være. Men det synes jeg, der er gode ved M12'eren her, det er, at den fylder altså ingenting, når man kører med den type batteri her. Generelt er det meget kompakt værktøj. Så det var bare lige kort om det, men altså om man køber M12 eller M18, det er sådan lidt et temperamentsspørgsmål, hvor meget man har tænkt sig at bruge det, og hvor hårdt man skal bruge det, og hvad man har forventninger til det. Langt hen ad vejen, der er M12 alt rigeligt, og som sagt, fordi man har de batterier og den motorteknologi, man har i dag, så trækker de altså så hårdt, så det er ikke det, der sætter begrænsning. Det er som regel bitsene eller skruerne eller noget andet, der knækker, hvis det er. Så det skal man ikke være bange for i hvert fald overhovedet, og købe noget, der ikke har så høj spænding. Men kig på, hvad for nogle værktøjer, man kunne forestille sig at få brug for, og så hvad for noget, altså hvad størrelse og sådan noget, hvad der skulle passe ens behov. Så på den måde, ja, der kan man altså få, findes den rette, hvad skal man sige, den rette vej at gå. Så, det var bare lige kort om det. Jeg vil løbe igen. Tak for, at I kiggede med.